DTL har en god og frugtbar dialog med både myndigheder, vognmænd og chauffører i forhold til køreviletid. For at branchen kan få så rimelige arbejdsvilkår som muligt, er det vigtigt, at vi og vores medlemmer gør så meget som muligt for, at reglerne om køreviletid bliver overholdt. Med de bødesakter, som vi har i dag, så kan det få store konsekvenser, både for chaufføren og for vognmanden, hvis reglerne om køreviletid de ikke overholdes. Derudover er der risiko for, at chaufføren han kan miste sit kørekort, hvis reglerne ikke overholdes, og i værste fald, så kan han også miste sit job. Samtidig med, så lægger myndighederne op til, at antallet af kontroller, de skal øges i den kommende årrække, og de kan udføres enten som en landevejskontrol eller en virksomhedskontrol. I den sammenhæng er det vigtigt at huske, at det ikke kun er den enkelte chauffør, der skal fokusere på køreviletid. For det er vognmandens ansvar til at tilrettelægge arbejdet, så reglerne kan overholdes. Desuden har man som vognmand pligt til at kontrollere, om reglerne for køreviletid overholdes, og at eventuelt regelbrud ikke gentages. Det er meget vigtigt, at chaufføren hver dag udfylder skiverne korrekt. Det er meget vigtigt, at alle felterne bliver udfyldt. Og det er lige så vigtigt, at funktionstasten på fartskriveren bliver anvendt hver gang, der er behov for det. Derudover skal vognmanden sikre sig, at alle køreskiver og digitale data fra fartskriveren bliver afleveret i virksomheden, når de ikke længere skal være i lastbilen. Og når køreskiver og digitale data kommer hjem i virksomheden, så er det vigtigt, at vognmanden gennemgår både køreskiverne og digitale data. Køreskiverne skal kontrolleres for at se, om de er udfyldt korrekt, og konstaterer han eventuelle overtrædelser, kan han efterfølgende få en snak med chaufføren og rådgive ham om, hvordan reglerne fremover kan overholdes. I forbindelse med den vilkårlige virksomhedskontrol kan krav til dokumentation virke uoverskuelige, men opgaven kan gøres lettere, hvis man griber den systematisk an. Når køreskiverne og de digitale data bliver indkaldt til en virksomhedskontrol, så modtager du et brev fra Rigspolitiet, hvor de gerne vil have sendt køreskiver og digitale data ind for en konkret måned normalt. I den forbindelse er det vigtigt, at du gennemgår dine køreskiver og dine digitale data for at konstatere, om der er nogle overtrædelser. Mangler der eksempelvis felter på en køreskive, som ikke er blevet udfyldt, så udfyld dem sammen med chaufføren, inden skiverne indsendes. Og sørg i den forbindelse for at overholde de tidsfrister, som politiet angiver i deres indkaldelsesbrev. Konstateres der overtrædelser, så læg et følgebrev med, som giver en forklaring på, hvad der er sket i forbindelse med overtrædelsen, og hvordan der er man har sikret sig, at overtrædelsen ikke gentager sig. For at lette livet for vores medlemmer, finder du her på dtl.eu 10 gode råd til effektiv egenkontrol og virksomhedskontrol. Du kan selvfølgelig også kontakte DTL eller dit regionskontor, hvis du har brug for rådgivning eller hjælp.